første del af hitlisten, og hvor er du så gået hen, Kjeld? Jamen, Linda, du ved da godt, du kan altid finde mig i baren. Men jeg er her nu for at præsentere gruppen En Over En Under, som er fra Venstre, Lotte Rømer. Så er det Peter Schmidt. Veronica Mortensen, som er trådt ind med 2 timers varsel. Og endelig er det Ole Rasmus. Og Ole, jeg kan tænke mig, der sidder nogle seere og spekulerer over det her navn. En over, en under. Hvordan er det opstået? Det er opstået ved, at vi faktisk er en kabaretgruppe, der begyndte midt i 80'erne med at lave akustiske rockkabaretter. Og synge 3-stemmige sang, eller vi arrangerede forskellige rockkomponister og udsatte dem på 3 stemmer. Så putter man en stemme over melodien, og en stemme under melodien, og så synger man 3-stemmigt. Så enkelt er det simpelthen. Og så indikerede det, at vi var en trio med en musiker. Men nu er I jo hver for sig nogle travle sanger og musikere. Hvordan har I fundet sammen? Hvordan vi har fundet sammen her i dag? Det må du sådan ikke... i det hele taget? Jamen, altså, det er en lang... Det har jo været sin karriere. Ja, det kan man sige. Men vi har også været mange forskellige besætninger. Mm. I virkeligheden startede vi Gitte Naur, som jo er syg i aften. Som jo er syg i aften, som har skrevet den her sang, vi skal synge lige om lidt. Ja. Sammen med Erik Thyssen og en skuespiller, der hedder Iben Plesner. Mm. Vi startede. Og så var vi forskellige konstellationer, indtil vi blev Gitte, Lotte og Peter og jeg, som lavede 2 kabaretter for nogle år siden. Nu var du inde på det. Vi skal have ugens første bobler med et lille øjeblik. Hvem er damen, og hvad er det for en sang, Ole, sådan kort fortalt? Det er en sang, som den afdøde forfatter Erik Thyssen har skrevet til os, og Gitte Naur har skrevet musikken, og vi sang den og opførte den til en radiokabaret, Danmarks Radio lavede for 10 år siden, tror jeg. Okay, og den skal vi have her i aften. Den skal vi have. Så, mine damer og herrer, her kommer altså En Over En Under, og ugens første bobler. Hvem er damen? Hvem er hun, damen der, med et barn i venstre hånd? Ned på gaden, grønne øjne, raste sløjfe bånd. Hvem er hun, damen der, tydeligt nok hun kender mig? Hvem er hun, går forbi og smiler spids til hej? Hvem er hun, damen der, hun tøver, er jeg interesseret? Jeg siger hej, for jeg skal videre, før jeg siger noget helt, helt, helt. Sørens søster, eller jeg troede, at det noget var mig. Med det tvilling, Sørens kusine, der er det en glemt nat. Gammel kæreste, glemt kollega, jeg tror, at det er noget meget privat. Hvem er damen, ved hun noget, eller er det en damen, hvem er damen, har hun noget på mig?
Tak til en over en under, som jeg altså gav os ugens første bobler. Hvem er det?